Der er ingen grund til at køre og lave mere lort i den, end vi gør i forvejen. Så er det sgu lettere bare lige at tage en død måge. Så er det lettere bare lige at tage den udenom. Tager vi så op og kører på lager. Fordi at vi skal have sået på den mark her, det er jo lidt svært, når der er kartofler og brød i øjeblikket. Så nu ryger de op i en fart, imens vi kan køre her. Der har stået vand nede i den ende hernede. Og det gør så, at de er noget mere træls at pille op. Fordi at, så er de rødnet. Så der er faktisk lige 20-25 meter, det er skudt på. Der er rådne væk, vi bare springer over. Altså bare løfter henover, så bare kører videre. Så det er lidt træls, men hvis der kommer bare det mindste rådne i en kartoffelkasse, så rådner hele kassen væk i løbet af ikke ret lang tid. Så vi skulle bedre bare springe over dem, og så lige hvis de få kartofler, der eventuelt ikke var røde. Men ellers så normalt så plejer vi jo at køre i container, som vi får leveret ud af dem, vi leverer kartofler til. Så kommer de og stiller en kasse. Men fordi vi bare skal dem væk nu, så kører vi med kartoffelkasse. Og så kører vi dem på lager, indtil de engang vil bruge dem på fabrikken, eller ikke fabrikken, på pakkeriet. Så kører vi hen og læser af. Den er ikke helt fuld, men vi kan sgu ikke have en omgang mere i.
kilo i de kasser der. Det var nok 4 tons eller sådan noget. Nej, 4,5. Ja, det var. Og når vi tager kartofler, så handler det om at køre med lavest mulig omdrejning på traktoren op her til åen. Så vi ligger og tøffer med 1050-1100 omdrejninger der. Det svarer cirka til 240 omdrejninger på petonen. Så de kommer så skånsomt igennem maskinen som muligt. Så ja, så de ikke får så mange slag. Fordi det kan de også godt rådne af. Det er derfor vi har den kurv på, eller hvad man kalder den. På, hvad hedder det? Tanken derude. Så de lige tager nogle af slagene, inden de så lander i en hård trækasse. Så det er jo derfor, det er endnu bedre at køre i containeren, fordi nogle af dem, de har sådan faldemne. Det er bare sådan en, der er mere, der hænger nede i containeren. De tager lige de værste slag. Men tanken, den kan cirka have 5,5 tons i, når man fylder den helt. Så, og så kan det så være 1200 kilo i hver kartoffelkasse over. Så vi kører det videre. Jeg tænkte lige, at jeg kunne vise lidt, hvordan jeg plejer sådan at køre kartofler til og sådan noget. Sådan, man kan jo se, det var der en fandens masse skærm, der er her. Men det her, det er jo GPS-skærm. Så sidder jeg så og trimmer den lidt. Hvis den skal rykkes fra side til side. Hvis den lige kører lidt for langt over mod kampen eller modsat, så kan jeg lige rykke den. Så rykker den lige 5 cm. Så rykker den lige 5 cm væk fra. Eller handler jo så om, man skal tættere på, eller hvad man skal jo. I det der var det så længere væk. Men så er vi her i fjernsyn, som vi bare sidder og spiller PlayStation eller film. Ej, ikke helt. Se her kan I se sorterbordet. Sådan lidt. Så kan jeg sidde og holde øje med, hvor travlt de der mennesker, der står på optager. I dag der står der 3 deroppe. En har vi med til at samle små af, fordi vi har en gårdbutik. Og små kartofler, de sælger bare bedre end store, de gør. Det er mere, det er sådan en delikatessevarer, hvis man kan kalde det der. Eller sådan attraktive varer, det er det. Vaskede små kartofler, det er bare det folk er. Så der har vi en mand til at stå sammen derinde, når vi kører her. Og så de 2 andre, de samler så bare alt andet end kartofler, en førsteklasses vare kartofler, de ryger ud. Så ryger de bare direkte ud på jorden. Hvad hedder det? Jeg snakker om i en anden video, hvor jeg var ude og samle sten, at når vi kører kartofler op, så samler vi dem i alle stenene i en stenkasse. Det er sådan set også rigtigt nok. Men på den mark her er der ikke så mange sten. Og det meste af det vi får op, det er rådne kartofler simpelthen. Så vi prøver lige at... Så det lader vi bare køre ud på jorden. Så, og så plus så har vi ikke tid til at få samlet dem af her. Så de ryger bare ud. Fordi vi skal have sået det her hurtigst muligt, inden der kommer regn. Fordi det er... Ellers bliver det træls. Ja, og så har vi lige en sidste computer. Det er selve hovedcomputeren, hvis man kan kalde det den, hvor man styrer selve optageren. Det er jo kontraktoren, du styrer her, og det her, det er bare kameraet. Og så er der den her, jeg ved ikke om I kan se, så er der jo forskellige ting, man kan stille herovre. Der er jo den øverste der, det er sorterbordet altid.
der hvor de står og sorterer. Så hvis de er lidt presset med at kunne følge med, så sænker jeg farten på traktoren. Og så kan jeg lige sænke hastigheden på bunden, så de har noget mere tid til at pille af. Og så er der et par pigmotter, man kan indstille på her. Det er ikke så meget, det er dem, der kører heroppe. Og de sorterer egentlig det meste af jord af, inden det kommer videre i systemet. Jord og gammel top og ukrudt og alverdens forskellige ting. Så får de lige en tur der. Og så er der en ryster. Den kan I se der. Bag. I kan se dernede. Det er indføring. Det er det første kartoflerne de møder. Så ryster den dem lige lidt. Det er også lidt hårdere ved kartoflerne. Men ellers er det lidt svært at banke af det tunge sand her nede i den ene ende. Men jeg skruer den så ned, når jeg kommer lidt længere hen. Skruer den ned på cirka 20%. Og så over ved den anden ende, der skruer jeg op på cirka 40 igen. Det gør jeg bare på det hjul der. Der kan jeg indstille alle de forskellige ting. Men den står for det meste bevaret på sorterbordet. Fordi det er det, jeg stiller mest på. Pigmot og sådan noget, det rører jeg ikke rigtig ved. Fordi det er der ingen grund til. Og ellers så er der jo hjulstyr på. Det kan I se der på de store billeder. Og så, så er der stenkasser og noget skærehøjde og dybde og sådan noget forskelligt noget. Meget af det står egentlig bare på auto og passer sig selv lidt. Men ellers er der forskellige menuer heroppe. Så kan jeg styre lys og alt muligt andet. Pigmotter, der var lige en mod, eller ikke, et bånd mere og sådan noget. Så. Ja, og så er der så højde, eller hvad hedder det, side, så man kan, så den står vandret. Kan jeg ikke lige huske det videre. Men det er der i hvert fald op på. Den står bare på auto. Den skal jeg, hver gang jeg har startet P2'en, så skal jeg lige trykke på auto igen. Så slår den åbenbart fra og vente lidt træls, men sådan er det. Så, og sidst, men ikke mindst, så er den computer her. Det er her, hvor jeg styrer hjulstyret. Det gør jeg på den her. Og så den her. Der styrer jeg sideudskyde. Man kan skyde den til siden. Så kan jeg lige sørge for, at den kører ordentligt oven på rækken. I kan se den trommel, der kører dernede. Den skal være midt på kammen. Nu er der så kørt lidt oven i rækken. Jeg ved egentlig ikke lige, hvad der sker der, men det er der. Så er den lige lidt svær at se. Men det går. Hvad hedder det? Ja, så kan jeg trykke heroppe. Hvis jeg nu er i gang med at dreje, så trykker jeg bare på den, så finder den selv ind til nulpunktet på hjulstyret. Og ja, så de to knapper her. Den der, det er når jeg kører ind i rækken. Jeg trykker på den, så sænker den selv skæret og starter sorterbordet. Og den der, den gør det modsatte, når jeg kommer til enden. Trykker jeg, så hæver den skæret, og så stopper sorterbordet. Og så, så er der forskellige menuer. Det er se derovre. Det er skæret, og det er højden til hjulstyret. Så er der tanken, der skal foldes ud og ind. Og højden på sorterbordet, det er jo og seeren. Det er, hvis man skal, det er når vi læser af, så hæver vi og kører ud. Og ellers så er der den her over. Det er bare de samme menuer, som går igen, som der er på den her. Det er bare lidt anderledes derovre med joysticksene her, men ellers er det nogenlunde det samme.
Og ellers så kører jeg jo bare og justerer lidt. Så kører jeg lige lidt op, så de ikke kommer til at køre i sorterbordet. Så jeg kan dog lige vise, hvad jeg så nogenlunde gør med at køre. Jeg sidder jo selvfølgelig hele tiden og holder øje med skærmen. Og så holder jeg selvfølgelig øje med, hvor hjulen de er henne. Om den lige skal rykkes lidt. Skal den ikke i øjeblikket. Og ellers så sidder jeg bare og styrer lidt frem og tilbage her med den her, altså på sideskuddet. Og så her frem og tilbage her, det er så op og ned med sorterbordet. Og så sidder jeg og tilpasser lidt hastigheden på sorterbordet og traktoren, så det nogenlunde følger hinanden. Og så ja, så ved jeg at lige om lidt, der skal sænke farten, fordi at der kommer noget det er lidt mere fugtigt og tungt det jord her, så kommer der også lidt rådne kartofler med op en gang imellem hen i enden, som de lige skal tage højde for. Så der skal lige have lidt mere tid at kigge på kartoflerne. Men ellers er det sgu... Kører man bare og hygger lidt. Ja, så er det sgu rart, at den selv efterhånden, som den bliver mere fuld kartoflen, de kommer ud i, så vil den også hænge mere ud til den side. Så er det sgu rart, at den lige selv kan gøre, så den står vandret igen. Det er bare ved at trykke auto på den der lyser der. Men ellers kører det bare. Normalt så er der også billeder på her. Klistermærker, men de er sgu blevet slidt af. Men jeg ved, at det er cruise, der er der, og det er plus, og det er minus. Ja, så er der så hydraulik og skift af retning og lift. Så... Men... ja, så I kan godt se, at jeg er stoppet her. Og så kører det om. Men jeg er så lidt i tvivl om, hvor langt jeg kan køre nu, fordi jeg stopper noget før derovre. Men det må vi lige se. Det kan jeg først se, når det kommer op. Der går jo noget tid inden, når det er herfra, det kommer op på sorterbordet. Hvor meget de står og skovler ud. Fordi hvis jeg tager det der med, så ryger det helt bare ud i skidtkassen igen. Fordi vi skal helst ikke ud af plader af noget lort derude. Og vi tager den sgu bare udenom, så vi har gjort de andre der. Eller andre gange. Et spor her. Der er ingen grund til at køre og lave mere lort i den, end vi gør i forvejen. Så er det sgu lettere bare lige at tage en død måge. Så er det lettere bare lige at tage den udenom. Og så styrer den selvfølgelig hjulstyret hele tiden på den her. Ja, og så prøver at køre lige så stille, fordi det er ikke så behageligt at stå, når det gynger sådan. Det var lige til den gode side, det her. Her der. Men det er svært at undgå, at det ikke gynger lidt, når vi tager den på tværs af rækkerne. Så bakker jeg bare ned langs den række, jeg tog før, eller sidste gang. Og så
Svinger jeg den så derover nu. Fordi jeg ved, at jeg er nogenlunde skal ind i rækken nu her. Så glider traktoren selvfølgelig over. Det er klart. Så ser jeg lige GPS'en, hvad den siger, så den skal lige rykkes lidt. Der. Så kan jeg se deroppe. Så sænker jeg, starter P2'en, og så bare cruise på. Her kører vi cirka 1,5 til 1,9. Så sætter jeg det der højdejustering på. Så ser jeg, hvor meget de arbejder sådan med at skovle ud. Så om jeg kan køre længere frem næste gang, eller jeg lige skal holde mig lidt tilbage. Men det var vist fint nok det her. Det var kun lidt, der røg ud. Så er der 4 rækker der og 2 derovre. Og vi skal bruge 6 rækker til en tankfuld. Så vi skal lige have en bitte slat til sidst. Så er vi færdige med den sort. Så er der så de rækker derovre. Så må vi se, hvor meget vi når i dag. Nu kører vi 2,1. Det er ikke sådan, fordi vi er ude og køre racerløb. Det var værre, da vi tog lægkartofler op i går. Altså dem, vi putter i jorden til næste år. De, der kunne vi køre 3,5. Men de gav så heller ikke en skid. De gav nok en halvdel til en tredjedel af, hvad de skal. Så det var fantastisk. Så det skal nok købes noget ind til næste år. Noget mere, end vi plejer. Men det er sådan, når det er når de er druknet. Men det er der ikke noget at gøre ved. Men her, jeg tror egentlig, det er okay. Det giver her. Bånd, det er da fyldt i hvert fald. Så kan jeg så se her, hvor meget det er presset og sådan noget. Det skal gerne ligge på sådan 40%, heller ikke mere end det, synes jeg ikke sådan.